Hej, jeg hedder Michael Jørgensen, og jeg er advokat hos Advokathuset Bidahl. Jeg sætter nær i at yde et godt resultat og trives i en hverdag, hvor dagene og opgaverne ikke er ens. Alle dage må gerne være forskellige. Jeg har stor erfaring inden for en lang række opgaver, og hvis du har behov for bistand, så er du velkommen til at kontakte mig.